Tryk og tryk og tryk og ryk et stykke væk. Ryd op i dit og dat, skil dig af med døde væk. Det handler om orden og disciplin. Min maskin er min medicin. Hiv og skub, det rækker ikke. Det er ikke træk og slip. Det er mere bump og tap. Et miljø i skum og lap. Der er altid rædsel og gro, for vi tænker på væskro. Tag hjul og møg tækker, så vores maskine er sikker. Så maskinen pumper non-stop. Stop, stop, stop. Pumper non-stop. Stop, stop, stop. Pumper non-stop. Stop, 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 stop. Så maskinen pumper non-stop. Hiver i et håndtag som en ener med 20 klip parametrene smelter som om at de var frityrestegt. Væskerne flyder over på maskinen. Fornyes væk batteriet af batteriet er synet væk. Så maskinen pumper non-stop. Stop, stop, stop. Pumper non-stop. Stop, stop, stop. Pumper non-stop. Stop, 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 stop. Så maskinen pumper non-stop. Maskinen går amok. Spyder ild og går amok. Maskinen går amok. Spyder ild og brager. Det bliver kun værre af, at jeg ruder og rager. Ramme haver stærk røg. Det kalder maskinmester Dollars værktøj. Maskinen er ikke så sikker som en skumslukker. Den buller i sted, ventiler åbner og lukker. Hvor vi ligger på ruden, hvis vi tager en hjulbukker. Så skal der reparere til, så lyset ikke slukker. Nu rammer jeg og banker, for maskinen skal sgu virke. Lige præcis som klokken i en kirke. Lortet sidder fast, så jeg på en og lirke. Sikke noget pis, den begynder sgu at knirke. Der er mange svej, kigger på den skole leg.